Engang alle playboy synes jeg var for sart. Jeg var på side stop for altid i aften showet. Var der noget der dyr kom alle folk til mig. De tre bedste ting ved dig, det er dit dejlige smil. Du er en klog kvinde. Du er en fantastisk god mor. Hvorfor siger du sådan nogle kedelige ting? Hvad? Hvorfor siger du ikke, at jeg er lækker og sensuel og kysser fantastisk? Det er så typisk. Jeg siger alle mulige søde og intime ting om dig, og så siger du bare noget, som min mor kunne have fundet på. Undskyld, men okay, hvorfor beder du mig om at sige tre ting, når du selv vil bestemme, hvad jeg skal sige? Jeg vil ikke bestemme, hvad du skal sige. Du skal bare ikke sige det der. Okay, fint. Fint. Hvad skal jeg sige? Det ved jeg da ikke. Det er ikke mig, der skal finde på dig, vel? Det skal du selv finde på. Ellers er det ikke ærligt. Jamen, det er bare pisse irriterende, at hver gang jeg skal derud, så skal jeg slå det skide bræt op. Ja, det er rigtigt, skatten. Jeg glemmer det. Det er fordi, hver gang jeg er ude at tisse, så skynder jeg mig og tørrer mig, og så løber jeg ud, og så glemmer jeg at slå det der bræt op. Ja, det er fint nok, men ja, jeg vil bare lige sige det. Ja, jeg ved det godt, skat. Du har sagt det før. Jeg skal nok prøve at huske det. Du er Thomas Heldig, for styr på stemme, karrieren den kører. Jamen, jeg fandt en opskrift på nettet i går, og så går jeg herop i historik, hvor man kan se alle de sidste hjemmesider, men nu er den helt blank. Blank? Det er da godt nok mystisk. Tror du bare, du kommer til at slette det? Nej, jeg er der ej. Altså, det vidste jeg slet ikke, man kunne. Så ved jeg da heller ikke, om man kan egentlig det. Jeg gætter bare. Altså, jeg logger af i aftes kl. 10, går tidligt i seng, og du sidder et par timer og laver de der budgetter, ikke? Ja, på Excel. Altså, jeg var jo slet ikke på... hvor bliver det bare mere og mere mystisk, det her, hva'? Tror du ikke bare, vi kan søge opskriften igen? Jeg kan da lige... Nej, vent nu lige lidt. Vent. Her. Genetablering af historik. Ej, det tror jeg så ikke, man kan på denne her computer, skat. Jo, se nu her. Skide godt. Shift, alt, F4, semikolon, bum. Det kan man så åbenbart godt. Hvordan er det nu, det ser ud, semikolon? Det tror jeg ikke, vi har på denne her tastatur her, på den her... Ja, hej skat. Ja, det er mor. Og jeg vil bare sige tusind tak for gaven. Den er jeg bare så glad for. Ja. Det er tredje gang, jeg bruger den i dag. Den kommer virkelig i bunden. Ja, så med alle de hastigheder. Ja, så er den let at gøre ren. Og så aflaster den virkelig min slidgigt i fingrene. Hallo? Hallo? Det var da mærkeligt. Den her er til jer kvinder, der nemt går i panik. Jeres bryster ikke ligner en søgkæreste sport i prik. I tror, det betyder alverden for en mand. Men A skål, B skål, F skål, det hele kan gå. For når først man har